Oscar daarin telefoontje daar. Die nog. Kat. Ja, waar ben je? Ja, die ben de vrouw Kroon. Ja, de verdiende. Ja, waar ben je? Waarom? Ja, hij probeert die lille zuil het probleem. Ja, oké. Ja, zo'n zielig diegelen. Maar ik, Oscar, ik heb een probleem. Jo. Je had een probleem met je lieve skilt. Ja, så får du en ny kæreste, og så skriver man, jeg har ikke lyst til at løse nogle problemer. Altså, du kan også bare slå ham ihjel, fordi han slog op. Eller hvem var det, der slog op? Det var selvfølgelig mig, din torsk. Jamen altså, jeg sagde, du var... Ja, det var, hvis han slog det, så skulle du helt klart slå ham ihjel. Men så er jo op i himlen. Ja, så må du få nogen til at gøre det. Ja, det er jo fordi, at jeg har hørt, at du har dum, Oscar. Nej. Jeg er virkelig sød. Ja. Er der nogen, der gider stoppe det kamera? Det er virkelig irriterende, at de filmer mig, imens jeg løber. Jeg gider ikke godt snart at slukke det kamera. Jeg snakker faktisk i telefon. Hvad siger du, Oscar? Er du okay? Ja.